Brandsikker pude. Og en junior gang i dernede, den er helt syg. Ja, det var god. Fuck, det bliver fedt, Cosmo. Sygt, der er lys i min telefon, når den optager. Så er sådan rødt lys. Nej, Og det er sådan en lighter, Jon. Fuck, det var fedt, det der, det gør. Det er sådan mega godt. Buffas, kan du komme her? Buffas. Nej, mor Mads. Kom ud af det bål. Lige pludselig ligger han bare derovre og sover. Jeg var på den anden side. Ja. Det var fedt, det her, mand. Det lyder fedt, jeg får det på hele på film. Og ja, du har starten af alt muligt. Ja. Se, hvor lang tid det tager for at bålet bliver kæmpestort. Jeg tror, det går hurtigt. Nu er jeg allerede nødt til at flytte telefonen. Se under min sofa derinde. Det kommer bare til at ryge, mand. Det er fint. Det er ikke ind i af. Det er bare ikke genialt, det der. Hvorfor er det? Hvorfor finder vi flere sofaer ind? Det er mig. Jamen. Man kan godt lukke, for du er lav på dem der, mand. Nej. Nej, det er Bloms. Der er både Blomsted der og... Der er bare Bloms for en studiegård. Det var fedt, mand! Det bliver jeg nødt til at se, om jeg ikke kan filme det der, mand. Prøv at se, mand. Vi har ikke haft større bål herude før, mand. Ej, jeg har ikke lyst. Gå længere væk, Junior, så du kan se det. Jeg sagde jo, det blev lige så højt som huset. Eller højere end huset, mand. Fuck, det er varmt. Jeg kan mærke varmen helt hernede. Det ryger også bare helt sort, mand. Den vil bare sådan en kæmpe sår, ikke? Prøv bare at starte vandstanden, så lad den ikke ud af det. Du bliver til at gå helt amok med den der. Fuck, men nu bliver jeg nødt til at gå længere tilbage. Wow. Ja. Fuck med det, med Cosmo. Og en anden side også sikkert. Okay. fuck med det ryger. Cosmo. Kæft. Åh.